Det er en Leopard 2 kampvogn, og det er sådan en, vi kører rundt med ned i Afghanistan. Her foran, det er jo så her, vi har hovedformålet ved Leopard 2 kampvognen. Det er jo reelt set kanonen, fordi hvis vi ikke havde kanonen her på, så ville vi bare være en tung, et tungt bæltekøretøj, som bare kørte rundt. Så har vi også masser af hastighed på, sådan så vi enten kan komme hurtigt væk fra et område, eller komme hurtigt hen til nogle af vores kollegaer, som har brug for vores støtte. Nede i Afghanistan, der vejer den lidt mere omkring de der 68 tons, fordi vi får en del ekstra pansring på. Så har vi blandt andet noget ekstra pansring herunder, som går ind til undervognen, sådan så vi sikrer os, at vi ikke får et penetrerende skud. De der vejsidebomber, de er jo især problematiske, fordi de går op og laver en springskast ud. Derfor der har vi fået en ekstra masse pansring, som forhåbentlig hjælper os med det. Heroppe, der har vi indgangene, og det er vigtigt, at man hammer sin stål af, for ellers bliver der beskidt dernede, og vi skal bo dernede. Men hernede, der har vi hjælperens plads. Det er der, hvor kanonen reelt set den er. Det er simpelthen den store grønne og den hvide, der sidder her, og så, er det den, så stikker den simpelthen ud af panseret foran. Man trykker på den knap herover, så går den der op automatisk. Så har vi vores ammunition herinde, og vender rundt, skubber den op i der. Så kommer den op nu. Så er den klar til at skyde. Det giver et godt smæk, hvis man står og kigger op af lugen her, imens den skyder. Hernede, det er så det andet hul, der er i tårnet på en kampvogn, hvor jeg sidder lige nu. Det er der kommandøren, han sidder. Så sidder han ligesom, man spiller computer og drejer rundt med den her. Med den her simpelthen bare presser den frem og tilbage, op og ned. Og den kan også lave en lasermålet afstand ved at trykke på knappen her. Så skyder den en laserstrål ud og kommer tilbage, og så måler den simpelthen tiden på det her. Og så har vi afstanden derude til. Så kan han sidde og afsøge lige nøjagtigt det, han har lyst til, og sidde og kigge på det her. Et termisk sigte, det er simpelthen en varmeobservationskikkert, som måler varmeforskellene på et område, og så det er tydeligt at se, at det er måske en mand, der står ude på 100-200 meters afstand, men det er rigtig tydeligt at se, at det er en mand, man kan faktisk nogle gange se ansigtsudtryk. Den her trykker du på, så skyder man bare. Der er ikke andet, der skal til. Der er faktisk rigtig godt skub i, jo. Altså, det er jo 1500 heste og masser af tons, du bare kører rundt med ude midt i mudder og bløder og alt muligt. Og den kan sgu køre ud over det hele, så det er super, super fede følelse at køre sådan en kampvogn. Det er jo det største legetøj på hylden, som en af mine kollegaer engang sagde. Det er han jo fuldstændig ret i.